Hvis der er en ting, Paluk altid har gjort, så er det at drille mig med, at jeg har en Skoda. Oh. Nu går det helt galt, det her. Skoda er jo faktisk en lækker bil. Jamen, det er nemlig et lækkert tjekkisk bilmærke, og derfor skulle vi selvfølgelig prøve at lege sådan en bandit, nu når vi var her i deres dejlige land. I give you something nice. Just not a Skoda. I hate Skoda. Why? Og den eneste grund til, at jeg gik med til at køre i sådan en skrotbunk, det var, at jeg fandt ud af, at Frankfurt de spillede i Wolfsburg, som kun var 4 timers kørsel væk fra den tjekkiske grænse. Derfor skrev vi en besked til Lindstrøm og hørte, om han ikke lige kunne skaffe billetter. Og det kunne han selvfølgelig godt. Tak, Jobbe! Og så synes vi, det var lidt sjovt slet ikke at sige noget til Albert. Og hvis I ikke ved, hvem Albert er, kan I lige hoppe ind og se den sidste video. Men vi havde tænkt bare at køre afsted mod Tyskland, uden at have fortalt ham noget. Det er også bare tilfældigt, du har tyskertrøjen på i dag. Og så se, hvad han vil sige til det. Skoda Karoq? Det var da helt vildt! Ja, eller Karoq. Ja, det kan også være, det hedder det. Hold da op, og helt ny dæk, det er jo splinter ny bil. Føj for en omgang arvelse. Okay, det er den vildeste feature, det her. Så er man heller ikke i tvivl om, hvad man kører i. Vi tænder den nu. Det er meget godt. Der er noget, der bipper. Jeg skal lige hæve lidt. Jeg kan virkelig godt lide at sætte mig godt tilpas. Kan du være for det? Jamen det kan man ikke så meget her på bagsædet, vil jeg sige. Den kører fanden jo godt. Den vokser for mig, den her bil. Jeg har aldrig kørt på autopilot, tror jeg. Har du ikke? Har du ikke? Nej. Ja. Det kan man så heller ikke prøve i en Skoda. Men altså. Nej, det kan man ikke. Hvorfor har en Skoda en elbagråde? Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. For at holde dine hænder varme, mens du skubber. Hvor vi skal i livet her, eller hvad fanden? Hvordan finder man nemmest reservedel til en Skoda? Vi kører efter en anden Skoda og venter på, at reservedelene falder af. Hvordan fordobler man værdien på en Skoda? Man kører ind og tanker den. Hvorfor har du egentlig sådan en tyskertrøj på? Det er bare fordi, jeg godt kan lide den. Am Heidenholz. Am Heidenholz. Bare der er en tysk trøje på, ikke? Og mig, der vil snakke tysk. Hvorfor fanden I sidder og prikker til hinanden hele tiden? Hvad er det, I laver? Det er også bare tilfældigt, du har tysk trøje på i dag. Ja. Glashytte. Så du det? Ja. Det var ur i glashytte. Gør de det? Ja, ja. Fra Slovakiet, jeg vidste ikke, de havde ur. Nej, det er i Tyskland. Vi skal til glashytte, og så får jeg en ur som tak. Ej, hvor er vi henne? Har du styr på GPS'en, Albert? Vil du ikke lige gå ind lige og kigge på Google Maps? Dresden. Hvor fanden skal vi så hen? Vi skal have dig med til Tyskland. Altså, det er jo helt rent tilfældigt, du bare har en tyskertrøje på, men vi skal ned og høre din tyske accent. Hvilket er det? Så vi er jo i Tyskland nu. Ja, det er derfor, vi kører forbi. Det er tyske grænsepoliti, og du kigger bare. Ikke set. Velkommen til Tyskland, har jeg lige fået. Hvad tror du, vi skal? Du har ikke nogen idé. Ja, ingen idé. Kunne du godt tænke dig at komme ned og se fodbold? Ja, det kunne da være fedt. Men kan Dresden spille fodbold? Nej. Lidt længere nordpå. I Leipzig? Nej. Er det med Lindstrøms? Ja. Ja. Er seriøst? Og så spiller de mod Jonas Vind og Wolfsburg. Krænge. Så. Det er fedt. Og så skal vi have en schnitzel også. Det er alle skolerne, de brænder, når de kommer til byen. Ja, hvad? Og Volkswagen. Der ryger skoler op af skorstenene. Og velkommen til Wolfsburg. Det er en god Skoda, jeg har fået. Jeg vil så gerne nu bytte den ud for en Volkswagen, men... Og hvis vi kunne bytte chaufføren også. Der er faktisk også en lille sjov ting her i Wolfsburg, jeg lige var ind at finde. Jeg tror ikke, jeg synes, det er særlig sjovt. Det er bange for. Jo, hvis vi skal ind og se, hvordan de producerer Volkswagen-biler. Ikke helt Volkswagen. Og jeg ved faktisk ikke, hvorfor det ligger i Wolfsburg, det her. Det er fandme noget med Skoda, og det magter jeg ikke at se. Det gider jeg simpelthen ikke se. Vi skal have tiden til at gå med et eller andet. Ej, shit, jeg håbede, vi ikke fandt det. Hvad? Jamen, det er mig en god, hvordan der kan være andre mennesker herinde. Skoda Museum. 18. Ej. Det er 135 kroner på mand. 405 kroner. Det kunne man nærmest købe en bil for i 2 dage. Ja, er det var sgu træls, det skulle være så dyrt. Ja, det var det faktisk. Øv. Vi har aldrig været mere ked af det. Nej, det kan jeg godt høre. Politiet, de har indtil videre snakket til os 10 gange på, hvornår jeg har sort handsker på. Altså, jeg ligner en slagsbror. Der står 10 betjente lige bag i morgen. Skål. Den ansatte giver øl. Skål! De sorte handsker der. Albert siger, de er grisede, mine handsker. Der er smuds på den fra tidligere slagsmål. Hvor nasty. Ja. Smager jeg en til. Et af de lidt mindre stadions. Det er sådan en lille hyggelig stadion. Og hvem ved, måske efter kampen, vi har en lille surprise. Jeg tror ikke, der er nogen af jer, der kan gætte det, men vi må vente og se. Nej, ny video til.
Altså film nu for helvede derovre. Vind, han har røget på bænken fra start. Kom så, Jesper! På forhånd. Det går altid galt for dem, hver gang vi tager noget og ser dem. Vi bringer uheldet med os. Og vi fryser. Deutschland! Deutschland! 1-1, der er gået 23 minutter. Minus 2 grader. Meget bedre bliver det ikke. Hæftig varme! Træneren, sæt nu for savlen, der lige Jonas Vind ind, så der kan komme gang i målmaskinen mod Wolfsburg. Hey! Guys. Hvorfor er det, du skal sidde og forstyrre hans fodboldkamp hele tiden? Ja, de scorede. Jeg står og råber til ham i 30 sekunder. Ja, men så er det godt jo. Derfor er jeg tilfreds, mand. Hey, bare Lindstrøm! Lindstrøm! Hvorfor skal der seriøst komme for mange mål i den her kamp? 2-2. Til gengæld hedder han Gerhard, han der scorede. Og det er fandme i orden. Gerhard. Kom nu lige. Det var så lidt antiklimaks. Og vi sidder stadig og fryser rigtig meget. Kampen er færdig! Anden halvleg, det kunne vi godt have undlaget. Ingen mål i 45 minutter, når der er minusgrader. Det er eddermame koldt for jer, Tusen. Hvorfor er du den fra? Er du træt, chef? Ja. Er du træt? Nej. Jesper! Jesper! Til råd sidste gang. Han går jo og snakker med ham der. Jesper! Så hvad laver han? Sådan nu. Lindstrøm. Are you ready? Oh my god. Oh my god. Ja. Oh. I'm a little bit jealous. Nice to meet you. Yeah. Prost. Prost. Det gik ikke vanvittigt godt med lige at få jakken af. Og jeg havde helt glemt, der var en autograf bagpå. Det var altså ikke for at blære mig. Det var bare for at vise dig, at stod Lindstrøm. Det var det. Måde vi sagde til mig før. Prøv at se, hvad jeg gør nu. Men det er også lidt blæret jo. Så det var lidt fedt. Det han sagde. Vi har fundet en udendørs kropsvarmer. Så ikke sådan en fingervarmer, man kender fra lokummerne. Ej, det er virkelig lækkert det her. Ej, mine baller, de bliver dejligt varme igen nu. Man skal grave dybt for at holde kulden ud ned. For hvad? For at holde kulden ud. Hallo. Jesper. Kan vi så også godt se dig? Øv med anklen. Hørte du en, der råbte Jesper rigtig højt, da du gik ud af vandet? Det tror jeg. Ja, det godt. Jeg synes fandme, det var pinligt. Vi kommer tættere og tættere på en sejr. Ja, næste gang så. Næste gang. Ej, du er altså forløbende. Det gør det lidt svært. Tak, Jesper. Du læser et af os, og de står bare for en lang næse. I hvert fald, venner, det er sådan, I har mulighed for ind på Instagram og vinde den her trøje her. Frankfurt. Møj hamrer det lækker. Som I kan se, autograf bagpå. Vi gjorde alt, hvad der stod i vores magt, så vi godt kunne få skrevet Jesper bagpå. Ej, han har trykket. Han har trykket. Ja! Det var faktisk heldigt, at vi overhovedet kunne få en Frankfurt-trøje her i Wolfsburg. Vi håbede på at kunne skaffe en udbandetrøje, men nej, det lykkedes ikke. Ind og deltage i giveawayen. Altså Jesper, tak for billetterne. Ja. Det var faktisk en rigtig god første halvleg. Der var lidt koldt, som sagt. Vi kommer tættere på en sejr, undskyld jeg afbryder. Ja, det gør vi også. Så venner, smid et kæmpe stort like på den her video, hvis vi snart skal tage ned og se ham igen spille. Men nu pakker vi trøjen ned, og så er det op til jer ind på Instagram, hvem der skal vinde den her lækre trøje. Vi ses, Jesper! Ja. Her har dem via Lindstrøm. Ej, noget skuddes video. Ja. Ej, det er faktisk et virkelig godt sted her. Men nu stiller vi kameraet. Vil du måske lægge noget, Albert? Ja. Jeg tror, det ser fedt ud, hvis du ligger ned. Hvis vil du kunne ligge ned, Albert? Altså, bare så, og så filmer op. Ja. Ja, det kan jeg sagtens. Ej, selvfølgelig skal du ikke ligge ned. Jeg kan det. Ej, det var en joke. Jeg troede, jeg er studioket.
Men nu skal vi også til at ind på et eller andet hotel. Vi skal finde et eller andet, hvor der er varmt. Vi skal hvor også lige over vores bil. Hvor bistand det er. Hvorfor begynder du at nævne sådan nogle gloser nu? Bistand? Jamen, jeg siger, det ligger heller ikke. Du plejer at sige det så meget, så jeg føler lige... Nu prøver jeg lige, men ja. det ligger kan ikke særlig... Det? Nej. I hvert fald, venner, tusind tak, fordi I har set med. Skynd jer ind på Instagram. Der er den her lækre giveaway. Den er lige skudt i gang. Den var en uge. Plus en lille bonusinfo. Vi har fået en Snapchat. Den er palogomomme. Gå ind og følg med. Alle steder, venner, så er I nogle legendariske rotter. Og så skriv lige ned i kommentarfeltet. Hvem skal vi tænke at se Frankfurt spille mod næste gang? Skal vi helt op i noget Champions League? Er de egentlig i Champions League nu? Europa League? Nej, de er nok røget ud, når den her video den Nå, det gider vi ikke snakke om. Adios!